Jeg vil gerne sige velkommen til Nikolaj Villumsen fra Enhedslisten. Han er EU-ordfører. Og Lars Holm Nielsen. Han er chefkonsulent i Dansk Industri. Og begge to har faktisk været ret godt inde i den her patentdebat på dette tidlige tidspunkt. Så det er to gode debattører, vi har i hus. Tak fordi I gad at komme. Og helt vildt, at I gad at komme en torsdag eftermiddag klokken 5. Vi havde 73 tilmeldte. Jeg tror, at vi er lige godt 73 i hus. Det er sgu da imponerende. Jeg kan ikke lade være med at sige, at Anne Knudsen, hun skrev i Weekendavisen i sidste weekend, der refererede hun til den danske befolkning som pøbel, fordi at de skrev under på en underskriftsindsamling imod salget af Dong. Og det er jeg egentlig ret uenig i. Jeg tror, at I er et bevis på, at den danske befolkning vil sætte sig ind i ting, fordi at de er interesserede, fordi de gerne vil være med til at påvirke beslutningerne. Det er sgu da fedt. Det er også sådan, at Danmark er jo det eneste land, der skal have en folkeafstemning om patentdomstolen. Så vi kommer jo til at være sådan en slags demokratisk spydspids, kan man sige. Så lad os tage debatten. Lad os gøre den saglig. Lad os blive klogere sammen. Velkommen til. Det var et udtryk for enighed, der er udefra. Så vi gør det sådan, at jeg tager cirka et kvarter om en intro om patenter og patentdomstolsafstemning, og så har de her fået 10 minutter hver til at give deres take på patenter. Vi har alle tre PowerPoint-shows, så vi skal prøve at gøre det hurtigt, så I kan få afløb for nogle af jeres spørgsmål og svar på nogle af jeres spørgsmål. Men allerførst så vil jeg lige sige, hvorfor er det, man har patenter? Altså patenter helt tilbage fra 1800-tallet, det har været sådan en slags samfundskontrakt, hvor samfundet går med til at beskytte en opfindelse mod et andre kan tjene penge på den. Det gør de, hvis opfinderen han så til gengæld stiller den her opfindelse til rådighed for samfundet 20 år senere. Og man kan sige, argumentet for at have sådan en mekanisme, at det kun er opfinderen, der må bruge den her idé eller opfindelse i 20 år, det er, at man skal have et incitament for at bruge en masse penge på forskning, en masse energi på at lave en opfindelse, som så kan bruges af samfundet senere. Det kan man sige, det er den store overordnede forkromede idé med patenter. Der er også nogle ulemper, altså når nogen har ene ret på at bruge en opfindelse, jamen så er der en masse andre, der ikke får gavn af at bruge den her opfindelse. Det er der ret mange, der synes er en dårlig idé. Og altså, problematikken bliver sat på spidsen, når for eksempel Novo har udviklet en medicin, som masse afrikanere de gerne vil have gavn af, men som de har patent på. Men ikke kun lægemiddelindustrien, i alle mulige andre sammenhæng, der kan man sige, at den her problematik bliver sat på spidsen. Kan det virkelig passe, at nogen skal have eneret til at bruge en opfindelse, hvis den er så god, at den kan komme hele samfundet til gode? Det har ikke kunne passe altid, altså indtil 1983 kan man læse i det notat, som ligger oppe ved udgangen eller indgangen. Indtil 1983 så var det forbudt at have patenter på lægemidler i Danmark. Det er tilladt nu. Man kan også sige, et andet område, jamen det er software, hvor man har sagt, jamen hvis nogen har lavet en opfindelse, jamen så kan den måske, hvis de har eneret på den, stå i vejen for udvikling inde på softwareområdet. Og derfor i Europa, jamen så er det faktisk ikke lovligt at have patenter på software. Der er så nogen, der mener, at vi alligevel har patenter på software, men den diskussion ved jeg allerede på forhånd, at den skal vi nok komme videre ind på i dag. Nogle andre undtagelser, hvor man ikke har patenter, og hvor man ikke kan tage patenter, det er altså, når det skader den offentlige orden og sædelighed. Og det kan være sådan noget som kloning, for eksempel. Det kan også være sådan noget med genforandringer af dyr, men kun hvis den her genforandring den har en for lille nytteværdi. Så hvis nu, at man kan lave nogle genforandringer af dyr, som så afsted kommer en eller anden kraftvaccine eller sådan noget, men så har den her genforandring af dyr så stor nytteværdi, at man godt må have patent på den. Man kan heller ikke have patent på mennesker og dyr og planter. Fordi det er jo ikke en opfindelse. Mennesker, dyr og planter, det er noget, der har været altid. Så
Hvis man opdager en ny art, jamen så er det en opdagelse og ikke en opfindelse. Men der har været alle mulige eksempler på, at man har kunne isolere en gensekvens eller et eller andet og bruge den her gensekvens i forbindelse med en behandling. Og så kan man i dag i EU godt tage patent på det. Men der er altså stadigvæk nogle undtagelser, hvor man ikke kan få patenter. Det er jo sådan set bare det, jeg vil sige. Men patent, det er den her samfundskontrakt, der skal beskytte opfindere og virksomheder. Give et incitament til, at man forsker og kommer med nye opfindelser. Men det er altså ikke altid lige... altså det er nogle gange lidt omdiskuteret, hvad man kan tage patent på. Hvorfor skal vi til afstemning her den 25. maj? Jamen, for lige at røre ved det, jamen, så vil jeg starte med at sige, at i dag, når man skal have patent, så skal man tage et nationalt patent. Det beskytter en opfindelse i Danmark. Det vil sige, hvis du er en smed, som har lavet en rigtig god skovl, som det er en helt ny opfindelse, og den her skovl, den er aldrig nogensinde blevet set noget sted i verden, og den kan produceres industrielt osv., men at du kun har Danmark som marked, så kan du beskytte den her opfindelse i Danmark ved at tage et nationalt patent. Det kan man i dag. Hvis du nu er en lidt større smed, der producerer masser af de her helt vildt smarte skovle, og kan eksportere dem til nogle forskellige andre europæiske lande, jamen så vil du gerne have beskyttet opfindelsen i de europæiske lande, så kan du tage et europæisk patent. Det kan man i dag. Men ulempen i dag, det er, at det her europæiske patent, man skal søge det ved det europæiske patentkontor, men så skal det valideres i de lande, hvor det skal gælde. Så det skal valideres i Tyskland, og så skal det oversættes til tysk, og så skal du have fat i en tysk agent som regel. En tysk advokat, der skal hjælpe dig med at få det her patent igennem den proces. Og det skal du så også gentage i Irland, hvis du skal have patent der, og du skal have det gentaget i alle de lande, hvor du vil have det her europæiske patent valideret. Så det er en ret stor, omkostningstung proces. Så dem, der rigtig gerne vil have, at vi får en nemmere og glattere proces, det er altså virksomheder, der har et eller andet eksportpotentiale. Det er virksomheder, der eksporterer. Det synes jeg er en væsentlig pointe. De små virksomheder, som ikke har et eksportmarked, jamen, de er måske mindre, altså de er egentlig meget tilfredse med at have et nationalt patent. Jeg tror, regeringen har vurderet, at hvis man eksporterer til mere end 4-6 lande, så vil det give mening med et enhedspatent. Man kender ikke helt omkostningerne ved det her nye enhedspatent, men det er vurderingen. Det kommer jeg lige frem til nu. Fordi på grund af de her tunge omkostninger og det her bureaukratiske system, som eksportvirksomheder de skal igennem, hvis de vil have beskyttet deres opfindelse i flere lande, så har man lavet en patentreform. Patentreformen den består af en fælles domstol, og så består den af et enhedspatent og en oversættelsesordning. Og nu er det sådan skruet sammen, at enhedspatentet og oversættelsesordningen, det er EU-forordninger, og patentdomstolen, det er en mellemstatslig aftale. Enhedspatentet og oversættelsesordningen, der er Spanien og Italien ikke med. Det er primært af nogle sproglige årsager, fordi at det nye enhedspatent, det ikke skal oversættes til spansk og italiensk, og det er de irriteret over. Patentdomstolen, der er Spanien og Polen ikke med. Måske heller ikke Danmark. Det hele det bygger på den europæiske patentkonvention. Og det er samme konvention, som ligger til grund for det her europæiske patent, som man kan få i dag. Så retsgrundlaget for patenter, det er det samme. Så altså, reformen det består af, at vi får en fælles patentdomstol, og vi får et enhedspatent og en oversættelsesordning. Enhedspatentet og oversættelsesordningen, det har Danmark allerede tilsluttet sig. Men patentdomstolen, den indebærer suverænitetsafgivelse. Fordi at du skal have en fremmed domstol ind og dømme. Og derfor, jamen, så skal man have 5/6 flertal i Folketinget. Og hvis ikke man har det, og det har man ikke, fordi Nikolaj Villumsen og hans parti og Dansk Folkeparti, de ikke er for at indføre en fælles, eller overgive suverænitet til en fælles patentdomstol.
Hvis ikke man har det, så skal man have en folkeafstemning, og det er derfor, vi har en folkeafstemning 25. maj. Yes. Efter reformen, så får vi altså den her europæiske patentdomstol og det europæiske enhedspatent. Det, der er smart, det er, at det europæiske enhedspatent, når man tegner det, så gælder det øjeblikkeligt i alle lande, der er tilsluttet enhedspatentet. Så hvor du før skulle validere dit europæiske patent i alle de lande, du vil have det til at gælde i, så efter enhedspatentet, så gælder det øjeblikkeligt i alle lande. Giver det mening? Og så er det så den europæiske domstol, den europæiske patentdomstol, der vil dømme i sager, både om enhedspatentet og om de europæiske patenter, der eksisterer i dag. Man vil fortsat kunne tage nationale patenter, man vil fortsat kunne tage europæiske patenter, men enhedspatentet, det er det, som vil blive meget populært. Altså de fleste er ret enige om, og det er I begge to garanteret også, at efter enhedspatentet, så vil der komme flere patenter, fordi det bliver simpelthen meget nemmere at lave patenter. Så den danske afstemning. Hvis Danmark stemmer ja, så kommer det her enhedspatent selvfølgelig til at gælde i Danmark. Det vil så sige, at den her danske smed, som har lavet en smart skovl, han kan blive sagsøgt af et tysk firma for brud på det tyske firmas patent, selvom den danske smed, han ikke har tænkt sig at eksportere skovl til Tyskland. Altså fordi den danske smed sælger skovle i Danmark, så kan der komme et tysk firma, eller et amerikansk, eller et koreansk firma, og sagsøge den danske smed, fordi han bryder enhedspatentet, som det tyske firma har taget på den her smarte skovl. I dag, fordi Danmark er sådan et lille marked, så er der en anden ting, det er, at 1 ud af 10 cirka af de europæiske patenter, der bliver taget, de bliver valideret i Danmark. Man kan forestille sig i fremtiden, når alle patenter automatisk er gældende i alle dem, der er tilsluttet enhedspatentet, jamen så vil der komme mange flere patenter i Danmark. Fordi fremover, så skal man ikke validere et patent i Danmark, så gælder det automatisk i Danmark, hvis Danmark er med i patentdomstolen. Yes. Så der kommer flere patenter. Det er en ting, der helt sikkert sker, hvis vi tilslutter os patentdomstolen. Ja, og de her virksomheder, de bliver retsforfulgt ved den europæiske patentdomstol. En anden ting, der sker, hvis Danmark stemmer ja, det er altså, at vi kan oprette en lokal eller en regional afdeling. En lokal afdeling, det vil så kun være en dansk afdeling af patentdomstolen. Jeg tror, det mest sandsynlige, det bliver, at vi opretter en lokal eller en regional afdeling sammen med Finland, Sverige og måske nogle andre ligesindede nordeuropæiske eller skandinaviske eller nordiske lande. Men sådan en lokal en regional afdeling, de vil selvfølgelig have en masse finske, danske og svenske dommere, men også det vil være et internationalt sammensat panel af dommere. Men den vil ikke heroppe. Og det vil så på den måde være nemt for danske virksomheder, der enten skal forsvare deres patent eller føre sag mod nogle andre og føre det her tæt på. Det kan man sige, det er nogle af de ting, der sker, hvis vi stemmer ja. Hvis vi stemmer nej, så gælder enhedspatentet så ikke i Danmark. Og det har jo høj relevans for de der små virksomheder, igen den her smed, som jo så ikke kan blive retsforfulgt for at bryde det tyske firmas enhedspatent. Fordi enhedspatentet vil ikke gælde i Danmark. De danske virksomheder, de kan stadigvæk søge enhedspatenter, så de kan stadigvæk få alle fordelene ved et enhedspatent. De kan stadigvæk få deres opfindelse beskyttet i Tyskland og i Holland og alle de andre lande på samme tid. Så de vil få den her fordel af et enhedspatent. Men de vil så udover at skulle søge et enhedspatent, så vil de så også kunne søge et dansk patent jo. Så man kan sige, at det vil blive mere besværligt for danske virksomheder. Det vil være besværligt at være en virksomhed i Danmark, fordi du både skulle søge et dansk patent og et enhedspatent. Det er uden for enhver tvivl, men
Man vil stadigvæk kunne høste en masse fordele ved enhedspatentet. Og så tror jeg, en meget, meget vigtig ting, det er, at man ikke vil kunne bruge de her danske advokater ved den europæiske patentdomstol. Hvis vi siger nej, jamen så mister danske virksomheder, de mister retten til at bruge danske advokater ved patentdomstolen. Og det tror jeg, det har jeg hørt fra nogen, kommer til at betyde en hel del, at man skal ud og hente en tysk virksomhed, hvis man bliver beskyldt for at have krænket et patent, eller hvis man føler, at man har fået krænket et patent, at man skal bruge udenlandske advokater lige pludselig. Det er noget af det, der sker, hvis Danmark stemmer nej. Uanset hvad, så bliver det med den her proces lettere at tage EU-dækkende patenter. Det betyder, at der kommer flere patenter. Der kommer flere patentretssager, og de fleste er enige om, at danske virksomheder, alle virksomheder, små som store, som mellemstore, de skal have et patentberedskab. Et patentberedskab, det er sådan noget med, at man skal være klar til at sagsøge nogen, der måske er ved at tage et patent på ens område, eller man skal være klar til at blive sagsøgt. Så man skal måske have en retsforsikring, eller man skal have en standby-advokat. Man skal have et patentberedskab, man skal indstille sig på, der kommer flere patenter, der kommer flere patentretssager. Men det er sådan set noget, der sker ligegyldigt, om vi tilslutter os patentdomstolen eller ej. Uanset hvad, jamen så, som det står lige nu, så er systemet også, det står til at blive sådan et rimelig patenthavervenligt system. Det vil sige, hvis man vil sagsøge nogen for at have brudt ens patent, jamen så er der korte svarfrister. Så hvis der kommer nogen og siger, jamen du har brudt mit patent, så skal man skynde sig at svare. Jeg kan ikke huske, hvad er svarfristen, som det ligger nu. 3-4 måneder, men der bliver lobbyeret hæftigt, blandt andet fra advokatrådet, for at gøre den her svarfrist længere, så dem, der bliver sagsøgt for brud på patenter, de kan få lidt længere tid til at forberede deres sag. Så er der spørgsmålet om forum shopping. Det er et spørgsmål, man kan godt kan nørde i et godt stykke tid om, men kort sagt, jamen, så drejer det sig om, at et bulgarsk firma vil kunne anlægge sag, eller et amerikansk firma vil kunne anlægge sag ved den bulgarske regionale afdeling af den europæiske patentdomstol mod et dansk firma. Men vel at mærke kun, hvis det danske firma har Bulgarien som en del af sit eksportområde. Så noget andet, som jeg ved, vi kommer ind på, som jeg vil gå meget hurtigt henover, det er altså det her med softwarepatenter. Der er nogen, der mener, at den europæiske patentdomstol, den vil måske have en meget løsere fortolkning i forhold til, hvad der er softwarepatenter. Det er ulovligt at lave softwarepatenter i dag i Europa, men Prosa for eksempel, de hævder, at der reelt er en masse softwarepatenter alligevel, fordi det europæiske patentkontor, de har en løsere praksis i forhold til at godkende softwarepatenter. Jeg er helt sikker på, at den her diskussion, at den kommer af sig selv, så derfor så vil jeg egentlig stoppe med den allerede nu, og så kan vi tage den lidt videre senere, fordi nu har jeg brugt 17 minutter, tror jeg. Så får du lov til at give dit take, Lars. Du får også 10, du får stadigvæk 10, men jeg skynder mig at skifte over til Lars. Og spørgsmål, dem tager vi bagefter, at vi alle tre er færdige med vores oplæg. Sådan. Tak for det. Jeg hedder Lars Holm Nielsen, jeg kommer fra Dansk Industri, og jeg er blevet bedt om, at Michael er indledet i dag. Michael har allerede sagt noget af det, jeg kommer til at sige, så jeg beklager, at vi ikke har koordineret det bedre. Men I får det måske fra en lidt anden vinkel her, det jeg siger. Vi kort starter her. Spørgsmålet er jo reelt egentlig, hvorfor skal vi Danmark, eller hvorfor skal vi have en dansk tilslutning, eller hvorfor skal Danmark egentlig med i den her patentreform? Det helt korte svar, det er det, fordi det tjener Danmarks interesser. Jeg skal forklare, hvorfor. Men 10 minutter er meget kort tid til det her, men jeg skal gøre efter bedste evne. Altså, Danmark er jo et videnssamfund. Det er det, vi bryster os af, og det er også det, vi kan se. Det er vores erfaring. Vi bruger ca. 3% af Danmarks BNP, bliver brugt årligt på forskning og udvikling. De danske virksomheder, de bruger en 2/3, de bruger altså 2%, hvad der svarer til 2% af BNP.
Det er 35 milliarder kroner, som danske virksomheder poster i forskning og udvikling hvert år. Det svarer til de her cirka 35.000 årsværk. Og det, vi kan også se det, når vi ser på, hvor gode Danmark er, hvor gode danske virksomheder er, kan man sige, hvor innovativ vi er. Vi ligger relativt højt, når man kigger på, på sådan en innovationsindeks. Den Europæiske Union laver sådan et årligt innovationsindeks, hvor man måler på en masse faktorer. Der ligger vi klassisk i top 3. Og når man kigger på, hvor mange patentansøgninger vi lægger ind til den europæiske patentorganisation per millioner indbyggere, så ligger vi også meget højt. Det her, det har Michael berørt. Opfinder, eller hvad hedder det, patentsystemets korte funktion, sådan meget kort. Altså opfinderen får den her korte, midlertidige beskyttelse, eneret, som gælder i 20 år, og samfundet får de får faktisk allerede fra det øjeblik, hvor der ligger en patentansøgning, for alle mulighed for at se, hvad der står i den, og hvor langt er vi så kommet i vores udvikling. Og det gør, at man kan stå på skuldrene af hinanden, når vi opfinder. Et godt eksempel, tror jeg, hvor vi kan sige, at man kan sådan set både patenter og leve i konkurrence med hinanden, det er, at vi har tre af verdens seks førende høreapparatsvirksomheder liggende i Danmark, inden for en radius af cirka 35 km. De bruger patentsystemet alle tre. De opfinder og videreudvikler, og de står på skuldrene af hinandens opfindelser og laver opfindelser, som sådan set forbedrer kvaliteten af høreapparatet dag for dag. Så hvis vi kigger på virksomhedsperspektivet af patentsystemet, så hjælper det altså med, at virksomheden får noget markedsværdi af de penge, de poster i forskning og udvikling. Og vi kan se, at der er en relativt stor del af dansk eget virksomheder, som udfører egen forskning og udvikling. Og hvis vi kigger på, hvor mange der egentlig bruger patentsystemet i Danmark, så er det omkring 650 virksomheder. Det er ikke alle sammen virksomheder, som er medlemmer i DI, og vi har en medlemskare på omkring 10.000 virksomheder i alt. Når vi siger ja, så er det ikke kun fordi det gavner patentaktive danske virksomheder. Virksomheder, som er patentaktive, de bidrager med relativt høj værditilvækst, med høj eksport. Cirka 2/3 af Danmarks eksport går til andre EU-lande, og industrieksporten er relativt høj andel af den eksport. Det står for en stor del af beskæftigelsen i Danmark. Tiltrækker udenlandske investeringer. Vi kan se, at der er relativt mange udenlandske virksomheder i Danmark, som også udfører forskning og udvikling, og som også investerer i danske virksomheder, som laver egen forskning og udvikling og bruger patentsystemet. Vi tiltrækker også højt kvalificeret arbejdskraft, som bidrager til, at vi bliver ved med at være dygtige og innovative. Og så putter vi altså en rigtig mange penge i statskassen i form af skatter, afgifter og moms. Så det er med til at finansiere det samfund, som vi lever i, at vi har mange patentaktive virksomheder. Det her, det er en undersøgelse, der blev lavet, kom sidste efterår, hvor man for første gang har prøvet at sige, hvor meget bidrager patentintensive virksomheder i Europa egentlig til vækst og beskæftigelse. Og man har undersøgt de virksomheder, som udtager flere patenter per medarbejder end den gennemsnitlige virksomhed. Og det vi har her, det er, at vi kan se fra Danmarks vedkommende, altså vi bidrager, det er patentintensive virksomheder, som det kaldes, bidrager med over 15% af vores BNP og knap 10% af vores direkte beskæftigelse. Og dertil kan man så sige, at man har regnet ud, at for hver sådan direkte beskæftigelse, så kommer der altså en masse beskæftigede i servicefag osv., så der ligger omkring, vi siger konservativt, omkring 5% afledt beskæftigelse ud over de 10% der. Det er sådan nogenlunde på EU-niveauet. Patentreformen, Michael var kort inde på det, den løser nogle af de eksisterende udfordringer i patentsystemet. Det er blandt andet de problemer, der er i dag med, at når man har et patent, som er gyldigt i flere lande, og det bliver krænket, så skal man ud i hver enkelt land og føre en retssag. Det skal man gøre i hver enkelt land efter dets retsregler, foran dets dommer, efter dets egen procesregler, og dommerne afsiger selvfølgelig en dom, som er i overensstemmelse med den praksis, man nu har ude i de pågældende lande. Det, der vi ser, er, at dommene falder vidt forskelligt ud, og de øvrigt ligger i forskellige appelsystemer i mange lande. Så man risikerer altså at have en krænkelse et eller andet sted i Europa af et patent. Og fordi at vi har et indre marked, så finder den her krænkelse sted flere lande på en gang. Man skal ud og håndhæve. Mange virksomheder vælger simpelthen ikke at håndhæve deres patenter i alle lande, fordi det simpelthen er for bøvlet, og det er for dyrt og besværligt. Så er det baseret, som Michael også siger, alt hvad vi har i patentreformen er baseret på det eksisterende patentsamarbejde. Alt fra det øjeblik, man aflægger en ansøgning, til man får udstedt patent, er fuldstændig uændret af patentreformen. Der er ikke ændret i grundlaget for udstedelser i processerne nede hos det europæiske patentkontor. Kommer der. Men der er altså nogle nye muligheder og noget mere fleksibilitet i systemet.
Alt det eksisterende bevares. Enhedspatentet er meget kort fortalt, man afleverer en ansøgning, en sagsbehandlingsproces, et patent, det får enhedseffekt, det kan gælde i alle landene, og så betaler man et årligt fornyelsesgebyr. Man betaler årligt fornyelsesgebyr for at holde patent i live. Patenter kan leve op til 20 år, så nogle fornyelsesgebyr, de stiger over årene, og det gør man for at luge ud de gamle patenter, så de ikke ligger og spærrer for nye idéer. Og det man typisk ser er, at patent har en levetid på en 12, 13, 14 år. Så dør det simpelthen af sig selv, fordi man ikke betaler fornyelsesgebyret. Patentdomstolen, den dækker lige præcis den situation, at vi har tvister i flere lande, der handler om det samme patenter mellem de samme parter. Så det vi får med en specialdomstol, der er egnet til at tage patenter, vi får en retssag, som kan køre i et toinstanssystem, et retsgebyr, et retsgrundlag, et sæt procesregler. Det svarer lidt til, at når vi nu sådan et danske fodboldlandshold skal ud og spille fodboldkamp ude i Europa, så spiller vi efter de samme regler alle steder. Hvis vi ikke har et fælles sæt procesregler, så vil vi ud og spille efter nogle forskellige regler i alle lande. Og så har vi en afgørelse, der gælder direkte i alle lande på en gang. Altså meget mere klarhed over, hvad der gælder. Det er en retstilstand, og det er bedre retssikkerhed for virksomhederne. Danske virksomheder, de foretrækker at bruge deres ressourcer på forskning og udvikling, ikke at føre retssager. Og patentreformen, den giver altså nogle nye muligheder, for det er billigere, enklere geografisk patentbeskyttelse, billigere, lettere og mere effektiv håndhævelse, forbedring af deres egen retsstilling ved, at de ikke skal ud og føre sager efter forskellige regler og så videre over det hele. Forbedret retssikkerhed, fordi der er én retstilstand, der kommer til at gælde i alle lande for det samme patent. Og? Kvælte jeg den nu? Nå, sådan. For sådan at illustrere det, så er det her det system, som vi har det i dag med de nationale patentkontorer, udstedet nationalt patent, tvister føres ved de nationale domstolssystemer. Det europæiske patentkontor udsteder europæiske patenter, så man så validerer land for land, og tvister føres ved de nationale domstolssystemer. Det vi lægger på, det er det her. Det er nogle nye muligheder, og i udgangspunktet vil det være, som Michael også sagde, europæiske patenter, som er udstedt i dag, kommer over i den nye fælles domstol, men man kan vælge som virksomhed for hvert patent og sige, vi vil gerne blive i det eksisterende system hos den nationale domstol. Der findes en opt-out-mulighed. Den vil formentlig en stor del af virksomheden aktivere i starten. De har mulighed for at vælge tilbage igen. Så har der været en masse debat om, hvad den her afstemning kommer til at handle om. Og her på opslagstavlen har jeg puttet nogle af sedlerne op. Vi afgiver ikke suverænitet til EU. Det tror jeg, det har Michael allerede dækket. Det er en mellemstatslig domstol, vi skal afgive suverænitet til. Vi rører ikke ved de eksisterende patenteringsmuligheder. Vi rører ikke ved enhedspatentet. Det er der, uanset hvad vi gør. Domstolen skal også nok blive oprettet, uanset om Danmark er med eller ej. Hele grundlaget for processerne for patentudstedelse er det samme. Og virksomhederne, det skal der heller ikke være nogen tvivl om, at uanset om Danmark er med eller ej, kan de bruge systemet. Det gælder bare ikke i Danmark. Og så er der diskussionen omkring genpatenter og software og alt muligt andet. Det er heller ikke det, vi skal snakke om. Helt konkret, så er det de her ting. Hvis vi siger ja, så gælder enhedspatentet i Danmark. Hvis vi siger nej, så gælder det ikke. Og det vil sige, hvis man som virksomhed, som dansk virksomhed gerne vil have beskyttet sit hjemmemarked, ud over sit enhedspatent, så skal man altså også have en dansk validering af sit patent. Så der er lidt ekstra bøvl og lidt ekstra omkostninger. Uanset hvad vi gør, så kan danske virksomheder jo sagsøge og blive sagsøgt ved den fælles domstol, fordi for alle de andre lande vil det være deres patentdomstol. Men hvis vi ja, så har vi mulighed for at føre sager på dansk jord. Det har vi ikke, hvis vi siger nej. Og siger vi ja, så har vi mulighed for at have danske dommere med. Det har vi ikke, hvis vi siger nej. Og vi får altså del i den her fælles retspraksis, som kommer til at gælde, hvis vi siger ja. Og siger vi ikke ja, så risikerer vi, at det parallelle patent i Danmark skal håndhæves ved de danske domstole. Der er en risiko for, det bliver i hvert fald ekstra omkostninger, der kan være en lille risiko for, at det falder anderledes ud. Men i praksis vil vi formentlig se, at de danske domstole, hvis de skulle føre sager om parallelle patenter, ville lægge sig efter den fælles domstols praksis. Så hvorfor ja? Fordi vi er et innovations- og videnssamfund i Danmark, og patenter gavner. Og vi skaber vækst og arbejdspladser via patenterne. Og når der bliver lavet nogle forbedringer, nogle effektiviseringer af det europæiske patentsystem, så gavner det Danmarks interesser. Er det 10 minutter? Vil du have den her også? Jeg tror, det er det ikke bedst. Jeg vil nødig falde udenfor, så jeg må også sætte og tage
mikrofonen. Og så sige tak til Deo for at invitere mig, og tak til alle jer for at være kommet. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig vigtig debat, vi skal have. Og det er fedt, at der allerede er kommet så mange, som det også tidligere blev sagt. Og i går havde vi en lignende diskussion i Aarhus, hvor der heldigvis også var rigtig mange mennesker. Og mit navn er som sagt Nicolai Willumsen, og jeg er EU-ordfører for Enhedslisten. Og jeg er en af dem, som er imod en dansk tilslutning til denne her EU-patentdomstol. Og det er der sådan tre hovedgrunde til. Først og fremmest, så frygter jeg, at der vil komme mange flere patenter. Det er der en bred enighed om, at vil være resultatet af en tilslutning. Altså mange flere patenter i Danmark. Og det frygter jeg kan være med til at hæmme udviklingen af viden. Og jeg frygter, at danske virksomheder kan blive belastet af patentkrænkelsessager i meget højere grad, end de er i dag. Og jeg sådan helt grundlæggende, så ser jeg ikke, at man får særlig store fordele ved at gå med. Men til gengæld, så er der en masse bekymringer, som man kunne være foruden. Og skulle de her bekymringer vise sig at være fuldstændig latterlige og ligegyldige, så kan vi altid træffe beslutningen om at gå med senere, hvor det vil være ganske besværligt at komme ud, hvis vi først en gang er gået med. Og man kan sige sådan helt overordnet i forhold til patenter, så er det ikke sådan, at jeg synes, at det altid er skidt at tage patent på et eller andet. Altså jeg synes, det er ganske fornuftigt, at Grundfos har et patent på en pumpe, og der er ganske mange patenter, der kan være meget smarte. Men der er også nogle patenter, som jeg synes er forkerte, at man kan tage. Altså der har været fremme med gener, der er fremme problematikken omkring medicin, planter, og naturlige ting, som Michael ganske rigtigt var inde på. Men der er også det, der hedder softwarepatenter. Og det kan blive en langhåret diskussion, men realiteten er, at jeg i høj grad frygter, at der vil komme softwarepatenter. Man kan sige, situationen er den, at faktisk har der været lidt sådan en snak i forhold herhjemme, synes jeg, som er vigtigt at få slået ned, som er, at vi vil gå glip af en rigtig, rigtig masse arbejdspladser, hvis vi ikke går med. Og Folketingets EU-konsulent har kigget på det. Vi bad dem kigge på, hvad vil konsekvensen være af et ja og af et nej. Og det, de kom frem til, det var, at der faktisk ikke vil være en stor forskel, fordi at man vil som en dansk virksomhed, lige så vel som en kinesisk, eller en japansk, eller en amerikansk, eller en koreansk, eller en brasiliansk virksomhed, kunne tage de her enhedspatenter. Faktisk er det sådan, at i dag er, hvis man kigger herop, så er det top 10 over dem, der tager de her europæiske patenter. Og det dem, der er markeret med rødt, det er virksomheder, som hører hjemme i Europa, hvor alle de andre, 7 ud af top 10, faktisk er virksomheder, der ikke hører hjemme i Europa. Og dermed kan en dansk virksomhed, lige meget om Danmark siger ja, eller Danmark siger nej, til EU-patentdomstolen tage et enhedspatent. Så en stor del af den fordel, som mange fortalere for at sige ja, argumenterer for, jamen den får vi lige meget, om vi går med eller ej. Og da der taler om en mellemstatlig traktat, så bliver den til noget, lige meget om Danmark siger ja, eller Danmark siger nej. Og det betyder også, at sådan en fyr som ham her, Martin Wenckens, som producerer de her biplaster, som I kan se, han er på. Og grunden til, at jeg nævner ham, det er fordi, at statsministeren brugte ham i åbningstalen i Folketinget til at sige, at det var meget nødvendigt, at Danmark sagde ja til EU-patentdomstolen, sådan at han kunne få et enhedspatent i fremtiden. Og der var en flink journalist for Politikken, der ringede til EU's patentkontor og spurgte, hvis Danmark siger nej, vil han så ikke have muligheden for at få et enhedspatent i fremtiden. Og der sagde EU's patentkontor, selvfølgelig vil han det. Altså, halvdelen af dem, som vi giver patenter til, det er jo firmaer, som ligger uden for EU. Og ligesom amerikanere, ligesom japanere kan få et patent, så vil han selvfølgelig også kunne, lige meget om Danmark er med i EU-patentdomstolen, eller Danmark ikke er med i EU-patentdomstolen. Og det synes jeg er en rigtig, rigtig vigtig pointe, at mange af de eksempler, der bliver fremhævet på, hvad fordelen reelt er, det er en fordel, vi får lige meget, om vi siger ja, eller om vi siger nej. Men jeg synes samtidig også, det er sådan, at der er nogle klare ulemper, som gør, at ulemperne overgår de fordele, Danmark vil have ved at gå med. Jeg frygter helt konkret, at den store flertal af danske virksomheder, som ikke i dag tager de her europæiske patenter, de kan blive ramt af sagsanlæg i fremtiden, når der kommer mange flere patenter. Faktisk er det sådan, at de her 650 danske virksomheder, som
som Lars meget rigtigt påpegede, at tager europæiske patenter i dag, det er under 1% af den samlede danske virksomhedsmængde. Der er omkring 300.000 danske virksomheder, sidst jeg kiggede på Danmarks Statistik. Og det betyder, at over 99% af danske virksomheder kommer ikke til at have den fordel, altså har ikke i dag taget et europæisk patent, og vil dermed selvfølgelig måske i fremtiden kunne ønske sig at tage et enhedspatent, men som udgangspunkt er det, har de ikke gjort det i dag. Og derfor er det til gengæld sådan, at dem, som kan blive ramt, og den store forskel, det er, at der er en række danske virksomheder, den langt store mængde, som kan blive belastet af, at lige pludselig blive mødt af sagsanlæg for at krænke enhedspatenter i fremtiden. Hvorfor er jeg så bange for det? Det er jeg rigtig, rigtig høj grad på grund af de her såkaldte softwarepatenter. Og man kan have en lang diskussion af, om det er softwarepatenter, som faktisk er forbudt i Danmark, eller om det er computerimplementeret et eller andet. Men realiteten er, at der er i dag sådan, at EU's patentkontor har godkendt 40.000-50.000 i realiteten softwarepatenter, som vi ikke har godkendt i Danmark. Og når man kan eksempelvis sige, at i Danmark er det sådan, at der er nogle ting, som ikke er godkendt, og det er sådan den her forvirrende tegning, I har heroppe, det er eksempler på patenter, som er blevet taget, og som er blevet godkendt af EU's patentkontor, og som man kan blive sagsøgt for at krænke. Det kan eksempelvis være flytbare faneblade, det kan være, at man klikker flere gange og sletter et eller andet, det kan være, at man har en procentbar, en såkaldt procentbar, der viser, hvor langt computeren er i at tænke. Og det her, det er altså ideen om at lave de her, og de sagsanlæg kan danske virksomheder, det kan jo både være frisøren, og det kan være revisoren, og det kan være murmesteren, der bliver mødt af sagsanlæg for at krænke de her patenter i fremtiden. Og dermed kan det blive en dyr omgang for danske virksomheder, hvis Danmark går med i EU-patentdomstolen. Og det frygter, kan blive en belastning. Som Michael også var inde på, jamen så kan der være den situation, at man bliver tvunget til at bruge en masse penge på at forsikre sig mod sagsanlæg, og dermed vil de mange danske virksomheder få en dyrere fremtid, hvorimod meget få vil få en stor fordel, som de ikke alligevel ville få, hvis Danmark stod udenfor. Og er det ikke bare sådan et eller andet vildt skræmmescenarie, som Enhedslisten står her og siger? Nej, egentlig ikke. Altså selvom der er forskel på dansk lovgivning, eller europæisk patentlovgivning og amerikansk patentlovgivning, så kan man sige, at noget, de rigtig meget døjer med i USA, det er lige præcis de her softwarepatenter. Og eftersom EU's patentkontor har godkendt 40.000-50.000 softwarepatenter, så er det også et problem, vi kan komme til at få i fremtiden. Og der ser man eksempelvis, at der er en såkaldt patenttrol, altså et advokatkontor i USA, der har taget en masse patenter. De har eksempelvis taget patent på at scanne, så det bliver sendt til e-mail, altså ideen om at lave en scanning, så det sendes til en e-mail, og så sagsøger de små firmaer, som de kræver $1,000 per ansat, fordi de mistænker dem for at krænke deres patent. Og der vil jo nogle, det kan man godt forestille sig, der vil mange små håndværkere, frisører, som vil være i den forfærdelige situation, at de har svært ved at have råd til at køre retssagen, og de har svært ved at efterleve kravet om at betale det her. Og dermed kan det ligge et pres på danske virksomheder i fremtiden. Og forskellen er jo så, at man ikke kan gå til danske domstole, man kan ikke gå til domstole under højesteret, men man kan udelukkende gå til EU-patentdomstolen. Og det er den store forskel, det er også derfor, der er afgivelse af suverænitet, fordi det ikke er danske domstole længere, men det er en ny domstol, en EU-patentdomstol. Og det er der, hvor jeg frygter, der er en stor forskel, fordi i dag har vi den situation, at EU-patentkontoret har godkendt 60.000 patenter cirka om året, og af dem er det kun 6.000, som vi i Danmark har godkendt. Og bare for at lave en sammenligning, så når EU-patentkontoret godkender 60.000 patenter på bare et år, så har vi samlet i Danmark nu kun 48.000 patenter. Så det er bare for at sætte det lidt i relief, at på et år, så bliver der godkendt flere patenter af EU-patentkontoret, som vil i fremtiden så få øjeblikkelig kraft som et enhedspatent i Danmark, i sammenligning med de relativt få patenter, vi har. Og dermed er det, at jeg frygter, at det kan komme til at blive dyrt for danske virksomheder. Og her er bare sådan nogle af de der eksempler på hvad der er simpelthen taget af patenter, som man kan diskutere længe om det er software. Jeg vil mene, det er softwarepatenter, det er der også andre, der vil. Men det er patenter i hvert fald, som meget få danske virksomheder
ikke har en eller anden ansat, der sidder og krænker hver eneste dag, og dermed kan de blive mødt af et krav om en øget udgift. Så kan man sige, jamen altså, er det nu ikke bare sådan et skræmmebillede? Og det synes jeg, det er reelt også at sige, at min erfaring i hvert fald med EU, det er, at der bliver sagt, at EU kommer aldrig til at blande sig i vores velfærd, kommer aldrig til at blande sig i vores arbejdsmarked. I dag er det blevet en realitet med EU-domstolens afgørelser. Man kan også se, at det bliver sagt, at vi går fuldstændig fallit, hvis ikke vi går med i euroen. Og der tror jeg, at vi er en hel del stykker, der er ret glade for, at vi ikke gik med i euroen. Så derfor synes jeg egentlig, det der snusfornuftige argument om, at lade være at hoppe med og blive mødt med en stor belastning for dansk vidensudvikling, for danske virksomheder og for dansk økonomi, men hold hesten, og så kan man gå med senere, hvis alt det, jeg står og siger, det skulle vise sig at være fuldstændig forkert. Så jeg synes, I skal stemme nej den 25. maj. Nu vil jeg anbefale, at vi gør det således, at vi tager en afdeling til at starte med, som er opklarende spørgsmål. Fordi dem er der med garanti noget af. Og så skal vi nok tage hul på de debatterende også. Man rejser sig op. Jeg samler tre spørgsmål ad gangen, og I skriver ned. Så rejser man sig op og siger, hvem man har et spørgsmål til. Og du har et spørgsmål. Ja. Du har også. Jeg hedder Lisbeth Hansen. Det kan du godt. Ja. Og jeg vil gerne spørge jer begge to, for I snakkede begge to om en retssag skulle foregå i dansk regi eller i mellemnational regi. Altså i den nye domstol. Og så forstår jeg ikke, fordi Nikolaj siger, at hvis vi ikke stemmer for domstolen, så kan vi godt holde det på dansk jord. Og det sagde du sådan set også, men så forstår jeg så ikke. Når man så sagsøger, at så både sagsøgte og sagsøger, der kan bestemme, at det skal være en dansk domstol. Yes, et opklarende. Hvem bestemmer, hvor en retssag skal holdes i den nye situation? Både med nationale patenter og med enhedspatenter. Er der flere opklarende? Ja. Ole Tange, det er garanteret ikke opklarende. Yes, Ole Tange. Og Lars han sagde, at man kunne vælge for hver patent med noget opt-out, og altså der var en øget fleksibilitet i det her. Og så, jeg skal lige have på plads, kan jeg så, hvis jeg bliver sagsøgt, kan jeg så lave en opt-out og sige, at jeg gerne vil sagsøges i Danmark, og ikke en af de her andre domstole? Okay, fint. Siger vi det samme? Jo, det ligger godt op til det. Og så helt omme bagved. Ja. Ja, det er dig, ja. Okay, jeg hedder Birgit Petersen. Er det ikke rigtigt, at det er en privat domstol, og de er selv suppleret den her nye patentdomstol? Yes, er det ikke rigtigt, at de skal tjene penge både på udstedelse af patenter og patentretssager? Ja. Vi har vist plads til endnu et opklarende, og det bliver dig, der siger ja. Jeg hedder Christian Hansen. Jeg kunne godt tænke mig en klar definition af, hvad er det at krænke et patent? For jeg jeg er ikke helt sikker på, at min forståelse af krænket patent er det samme som i hvert fald din familie. Det var fire opklarende spørgsmål, og vi starter med dig, Lars. Ja. Tak for gode spørgsmål. Ja. Hvor skal man anlægge sagerne? Det vil være sådan, at en sag anlægges i det land, hvor patentet er gyldigt. Jeg kan sige, hvis du krænker et patent, så skal du i udgangspunktet anlægge sagen der, hvor patentet er gyldigt. Der vil være nogle muligheder for, at man som patenthaver kan beslutte, at den her sag skal anlægges der, hvor patenthaver selv bor. For danske virksomheder kræver det så selvfølgelig, at hvis vi taler om enhedspatent, at vi har at vi er med i domstolen. Hvem kan vælge opt-out, spurgte Ole om. Det kan patenthaver. Altså patenthaver vælger patent for patent, og det gælder kun for de europæiske patenter. Altså de nationale patenter, som vi har udstedt fra den danske patent- og varemærkestyrelse, de ligger allerede i den nationale domstol.
Det der er, det er de europæiske patenter, som vi har i dag, som dem, som man validerer land for land. Der kan patenthæver beslutte, at dem vil vi gerne fortsat have, skal blive afgjort ved de nationale domstole. Så hvis man beslutter den og laver en opt-out, så betyder det for eksempel, at de patenter, man har, der er valideret i Danmark, de skal fortsat afgøres ved søgerhandelsretten. Så er der spørgsmål om domstolens finansieringsmodel, hvis jeg forstod det rigtigt. Det vil være sådan, at domstolen vil blive finansieret af retsafgifter, som betales af de parter, som fører sagerne ved domstolen. I udgangspunktet er der sådan en overgangsordning, hvor de deltagende lande de skyder nogle penge i for at få den op at stå. Men derefter så er det meningen, at man selv som part ved domstolen betaler for de sager, der skal være. Og så er det rigtigt, at den skal være selvfinansierende på sigt. Det er det, der er tanken. Men det er altså ikke... Det er en domstol, som er adskilt fra patentudstedelsesmyndigheden, altså fra den europæiske patentorganisation, som udsteder patenterne. De to organisationer har ikke noget med hinanden at gøre. Så det er ikke sådan, at der ryger penge ned i domstolens kasse, for hver gang der bliver udstedt et patent. Det er kun i de tilfælde, hvor der er nogle retssager, som kommer til at køre ved domstolen, så betaler de parter, som fører sagerne. Og den sidste, hvad betyder det at krænke et patent? Ja, det er lige præcis det, som domstolen tager stilling til nærmest hver dag, når de får en sag, hvor der er en part, der siger, jeg har et patent her, og den virksomhed herover har krænket mit patent, fordi de har brugt den teknologi specifikt, som jeg har patenteret. Så er det, man typisk er jo svaret, at det har vi ikke. Og så har man en sag, hvor man så mødes i retten, og så har vi jo i Danmark et system, som betyder, at man blandt andet har kloge professorer fra DTU, der er med inden til at træffe beslutninger, eller bidrager i hvert fald med syn og skøn osv., så domstolen i sidste ende kommer frem til en afgørelse med baseret på sådan en teknisk vurdering af, om man er krænket eller ej. Men det handler sådan meget konkret, altså handler det om, har den virksomhed, som bliver anklaget for at krænke, har de brugt den teknologi, som er patenteret. Hvad er det svar på alle spørgsmålene? Okay. Altså, der findes masser af muligheder for, at man kan benytte sig af noget, der er patenteret. Hvis man nu så forestiller sig, at en virksomhed køber et eller andet produkt i Tyskland, som ligger under enhedspatentet, og bruger det i Danmark, så er det jo stadigvæk beskyttet af enhedspatentet. Ja. Så der kan man kan ikke anlægge sag, men på den anden side, at man krænker ikke patent, med mindre at man går ind og bruger det til at tjene penge på. Altså. Det er jo ikke brugeren, altså hvis det er dig, så kører ned og køber en varmepumpe i Tyskland, som minder om dem Grundfos har, og Grundfos har et patent, som de af en eller anden årsag ikke skulle have gyldigt i Tyskland, men kun i Danmark, og du tager den med hjem og installerer den. Så vil der formentlig ikke ske dig noget. Altså, der vil ske den producent af den her varmepumpe, præcis, kopiproduktet. Ikke dig som forbruger. Præcis, men det er netop det, fordi jeg forstod ikke den der med, at frisøren kan blive anklaget. Nej, det forstår jeg heller ikke. Det forstår jeg heller ikke. Det lader vi Nikolaj om. Hvad er der opfølgt? Men så er det jo godt, at jeg får ordet. Nikolaj, får lige ordet. Men først i forhold til det der spørgsmål, i forhold til, hvornår bliver man ramt af et enhedspatent, og hvad er det, et nationalt patent og sådan noget. Altså det er jo klart, at hvis du fortsætter med at have et tysk nationalt patent, så kan du ikke krænke det i Danmark. Men det der er realiteten, det er jo, at går vi med i EU-patentdomstolen, så bliver alle enhedspatenter, der bliver udstedt, de bliver med det samme gyldige i Danmark. Og det er så der, hvor at der i dag bliver udstedt omkring 60.000 enhedspatenter, eller europæiske patenter, som så i fremtiden hedder enhedspatenter, og hvor man nok godt med relativt sandsynlighed kan antage, at der vil blive udstedt endnu flere, når det bliver billigere at tage de her patenter i fremtiden. Og de vil så som udgangspunkt, eller de vil med det samme blive gyldige i Danmark. Og det er derfor, at og der vil det så være sådan, at det er sagsøgeren, der bestemmer, hvor retssagen skal tages. Som Lars også sagde lige før. I forhold til Birtes spørgsmål omkring finansiering, jamen så er det en diskussion, vi lige præcis har haft. Altså jeg har rejst over for erhvervsministerne, om de ikke var bekymrede for, at der lige præcis var den her, at domstolen bliver, at målsætningen er, at den skal være egenfinansieret, og dermed skal leve af tage og køre domstolssager. Det er, synes jeg, en bekymring, man kan have. Der er også en ret udbredt kritik af og frygt for, at de dommere, der sidder der, ikke er livstidsdommere, som vi kender det fra vores generelle retssystem, men er dommere, der bliver ansat i en kortere periode og skal have erfaring fra med at arbejde med patenter. Dermed kan man, nogen vil mene, så kan man frygte, at de kommer meget fra patentindustrien og skal tilbage igen, fordi de ikke har en livstidsansættelse. Men helt grundlæggende kan man sige, at
jeg tror i hvert fald, jeg har mere tiltro til, at de generelle domstole vil have et større samfundsansvar end at se på det hele, end blot på hvad kan man sige, patentlogikken. Og der kan man sige, noget, der taler for det, er jo også, at der kun er 10% af de europæiske patenter, der bliver udstedt i dag, der bliver godkendt i Danmark. Så vi får, der er langt færre, der ligesom passerer igennem de danske domstole, end der bliver godkendt ved EU's patentkontor. I forhold til hvorfor siger jeg, at frisøren, hvorfor siger jeg, at murmesteren og revisoren kan blive ramt af det her? Jamen, det er fordi, det er noget af det, der sker rigtig meget udbredt i USA, hvor man har mange flere, hvor man har de her softwarepatenter, fordi det er lettest at sagsøge firmaet, der bruger en webbrowser med flytbare faneblade, hvor du, altså som enhver jo gør, altså I åbner en web, og så er der nogle forskellige faneblade. Og det er meget lettere at sagsøge dem. Og man kan så sige, jamen er det så ikke bare, altså hallo, jeg har købt der en eller anden, er det så ikke hans skyld? Jo, og det kan jo så også blive et stort problem for dem, der udvikler en masse produkter, at de enten skal bruge meget, meget tid på at sætte sig ind i hvert fald 60.000 nye patenter om året, og dermed bliver produkterne dyrere, og det kan gøre det svært for de små, der ikke har store sådan jurist-advokatkontorer til at sætte sig ind i, hvad for nogle patenter, der hele tiden bliver udstedt. Men det kan også være, at man var så smart, at man laver en købskontrakt, hvor du som sælger fraskriver dig ansvaret for eventuelle patentkrænkelser. Så når du godkender produktet og software, så trykker man jo altid, så skal man scrolle ned over den der lange ting, man skal kigge, og så læser man den jo altid. I mindste detaljer, så siger man accept, og så ved man godt, at man dermed har fralagt sig, eller har den, der har solgt en, fralagt sig ansvaret for det, og så kan man så blive sagsøgt. Og det er ikke bare noget, jeg står og finder på. Altså det der scanner to e-mail, at noget der, hvor folk bliver sagsøgt for det i USA, der findes de her 40-50.000 lignende patenter, som er udstedt af EU-patentkontoret. Det er det, jeg frygter, kommer til at belaste rigtig mange danske virksomheder. Og det er ikke en frygt, jeg er fuldstændig alene med. Altså eksempelvis er det sådan, at den tyske forbundsdag har vedtaget med et bredt flertal, at de er bekymrede over softwarepatenter.
Nice work. I go home. Oh.